Ja. Det kommer vel til at i bund og grund at handle om, hvor meget Johan kommer til at... Det burde være på engelsk, ikke? Burde vi gøre det på engelsk? Nej, er det ikke for unaturligt for os? Vi laver bare en på dansk for os, så ser vi, det bliver en succes. Ja, det bliver pisse godt. Det bliver lækkert. Okay, vi starter på dansk så. Ja. Okay. Det er Beatrice. Det er en banan. Svært at få ting at tale om, når der kamera på. Ja, det er ikke det? Jo, jeg synes faktisk, det Drenge, vi har lige besluttet os, at vi begynder at vlogge. Ja, vi vlogger. Vi er i fuld gang. Vi er i gang med vlogge. Vi siger hej til kameraet. Vi har hilst på vores vlog. Okay. Ja, det er far. Det er vores to roommates. Den ene er vores far, og den anden det er Mads. Og de sidder... Han er normal. Han er ginger. Så skal vi snakke højere. Okay, så snakker vi højere, så lyden kan høre os. Så lyden kan høre. Lidt ærgerligt. Det er vores sprutflaske land, som vi ikke ved, at vi gør ved. Fordi at, fordi vi holder fest på gange, og nu ved vi ikke, altså vi ved ikke, der er ikke nogen glascontainer i nærheden, så vi magter ikke lige at gøre noget ved dem. Skal nogen have brug for en hånd? Tak, det er Beatrices hånd. Jeg har købt 4 let luksus toiletpapir. Nej! Jeg havde valgt mellem 4 let luksus og super blød. Jeg kunne ikke rigtig beslutte mig for, hvad der var bedst. Det var taget den dyreste, du kunne finde. Nej, den kostede ikke så meget. Det er lidt værd. Det er det sprogværelse. Det her jeg går. Drejer jeg i cirkler i midten, for at man kan se, hvor stort det er. Super soft, mega... Hey, hvorfor ikke? Det er ikke det, jeg har købt. Det er ikke det, du købte? Nej, jeg købte... Det er der, ja. Super soft 10 rolls. 4 let luksus. Mega. Wow. Men det var et stort værelse. Det var stort. Det er Patricia. Ja. Hun har også en god røv. Hun har nice booty. Nice booty moves. Dejlig dame. Og min røv blødt af helvede til det toiletpapir, vi havde før, okay? Jeg havde smerter. Okay, jeg kan ikke holde ud. Jeg er nødt til at have 4 let luksus toiletpapir. Er det godt? Er det godt? Det er Hein Henning. Kan I sige hej hej? Hej hej. Nej, det var ikke mere. Vi har faktisk ikke fortalt kameraet, at vi er kvadre hulbrødre. Det er kvadre hulbrødre, ja. For dem, der ikke ved, hvad det betyder, at det er, vi har begge to haft vores penis inden i 4 af de samme kvinder. 4 af de samme kvinder, ja. Kamerakvinden er en af dem. Alt det var manden. Ja, med kvinden. Bitchen. Kamerapersonen. I Kamerapersonen. alternativet, der hedder det forpersonen. Hedder det forpersonen? Næste forperson, ja. Det er meget sådan... Alternativ. Ja. Hun har brug for en hånd. Den tog det jo aldrig. Aldrig det. Hvad laver du? Mit kaffe galt. Kan man sgu da ikke. Nej. Hvad fanden var det nu, jeg sagde, vi skulle lave i morgen? Oh my god. Køb makrel. Hvad? Skal du købe makrel? Vi skulle købe rød makrel, ja. Hos en fiskehandler. Fuck. Nå. Fuck. Det er pinligt. Det er ikke sjovt. Nej, det var ikke så sjovt. Nu er I ikke sjov mere. Nu stopper jeg.